Jeg har lige fået et kødben. Nom nom. Hey, jeg svarer jo. Det er fandme fedt. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den video. Som i dag bliver mit Stockholm haul. Hvis I ikke ved det, så har jeg været i Stockholm sammen med min veninde Sofia, og der er lidt selvfølgelig links til vores vlog nede i beskrivelsesboksen. Vi var i Sverige på sådan en lille sådan venindehyggetur i sådan i... Hvor mange dage var det? Det var kun én overnatning, tror jeg. Eller var det to overnatninger? Det er jeg faktisk lige pludselig lidt i tvivl om. Så derfor tænker jeg også, at jeg vil lave et lille haul, og så efterspurgte det. Så lad os bare sige, hey, jeg svarer jo. Og kom igen. Jeg ved ikke, hvad der er med mig, det der, hey, jeg svarer jo, men jeg elsker det. IKEA for life. Den første butik, vi kan starte med, det er Gina Tricot. Og lige et lille tip, hvis man skal til Sverige. Så f.eks. hvis man sådan køber ting i sådan Zara og sådan noget, og måske også Gina Tricot, det er jeg ikke helt sikker på. Men så kan du faktisk spare rigtig mange penge. Det første, jeg købte mig i Gina Tricot, det er den her taske her, som jeg er legit så glad for. Det er lidt sådan en efterligning på Dior's saddlebag, men den her er ret meget større. Jeg har en saddlebag fra Dior, som faktisk er ret lille. Den er ikke ret meget mindre end den her, men den er alligevel lidt mindre, så der er lidt mere plads i den her. Jeg synes bare, at den her er super, super flot. Jeg elsker modellen på tasken, men samtidig det elsker jeg også mønstret, fordi det er sådan et flot leopardmønster. Og så kan jeg bare vildt godt lide det, sådan nogle her, hvor du kun sådan skal dem på sådan, I ved, sådan en taske her, man bare sådan hænger sådan over skulderen kun. Du kan godt sådan squeeze den over hovedet, men du ved, det er lidt sådan stramt. Jeg synes, den her taske her er mega fed og vildt flot. Og så er det bare mega fedt, den passer sådan til de fleste outfits, fordi jeg føler, sådan en leopard passer sådan ret godt til de fleste ting. Noget andet, jeg har købt ind i Gina Tricot, det er, at jeg har købt en sweatshirt. Og det er egentlig bare en helt basic, sådan hvid sweatshirt, som så har sådan noget sjovt nok leopardprint på sig, hvor der står feeling it med rød her sådan for oven, og der står så også feeling it nedenunder med hvid skrift. Jeg demonstrerer lige flot, Anna. Det var egentlig bare en sweatshirt, som jeg får tilbud til 90 svenske kroner, hvilket er altså ingenting i danske. Det er altså godt med sådan en hvid sweatshirt, og så kan man matche den måske med på røde bukser eller noget Leo eller sådan noget, så det var bare sådan lækker. Nice. Udover det har jeg faktisk købt en halskæde i Gina Tricot. Jeg ved ikke, hvor mange halskæder jeg har med et A på snart, men jeg har lidt for mange i hvert fald. Det her er egentlig bare sådan en af de der sådan bogstavs halskæder med et A på, fordi at jeg hedder sjovt nok Anna, så mit forbogstav er et A. Woop. Næste butik, jeg har købt noget i, det er Zara. Der har faktisk først og fremmest købt mig en læderjakke, og jeg ved ikke rigtig sådan, jeg kan ikke helt finde sådan om læderjakke-trenden, den var altid en trend, eller det er kun sådan en trend nogle gange. Jeg havde en læderjakke, der var omkring 13 eller sådan noget fra H&M, og det gik bare sygt hurtigt i stykker, men det var fedt. Jeg synes bare sådan snittet på, den var så nice. Og siden der har jeg bare ikke kunne finde nogen, der sådan var lige så pæne. Og så har jeg bare altid let efter sådan lidt på en eller anden måde. Og så lige pludselig fandt jeg den her i Zara. Jeg synes bare, den var super, super fed og havde det der sådan perfekte snit. Og sådan den måde, jeg godt kunne lide, den sådan skulle sidde på. Den har de der sådan lidt flapperagtige her ved siden, men samtidig med det har den sådan en fed sådan bælteagtig detalje sådan hernede, uden at de sådan hænger og flapper rundt. For jeg føler tit, der sådan hænger bælter hernede for neden, og så hænger de bare og flapper rundt, når du går. Du ser mega irriterende. Den fitter bare rigtig fedt, og så er den bare mega nice. Noget andet, jeg også har købt ind i Zara, det er noget, jeg synes er super, super nice. Og det synes alle bare skulle snuse, i hvert fald lige til det. Anden blok. Det er en lidt random trøje, det her egentlig. Det er sådan en one shoulder top, hvis I forstår det. Sådan en skulder, den er sådan bar, når man har den på. Så er det bare sådan et langt ærme, som så sidder på sådan den anden nagt. Og der er sådan en flot lille sådan guldknap til. Hvad laver du egentlig? En anden trøje, jeg skal købe fra Zara, det er faktisk en t-shirt. Og det er lidt sjovt, fordi min veninde Camilla sagde sådan der, hvornår går du nogensinde i t-shirt? Og så var jeg sådan, det ved jeg faktisk ikke. Men den her t-shirt synes jeg er mega, mega flot. Den er sådan super flot med sådan noget blåt og sådan lidt gult, grønt-agtigt noget. Sådan lidt påskeagtigt, synes jeg. Det sidste, jeg har købt ind i Zara, er den her mega cute, sådan gule jumpsuit her. Som i første fremmest troede, der er en kjole faktisk. Men det er en jumpsuit, fordi det er sådan, eller det er sådan en playsuit, hedder det nok mere. Fordi det er sådan, det ligner en kjole, når du har den på, men der er sådan shorts indvendigt, hvilket faktisk er ret fedt. Og jeg synes bare, den var super, super nuttet, fordi den var sådan gul. Og den er faktisk også sådan t-shirt-ærme-agtig, men den er mega nice og mega pæn, den kommer på. En anden butik også været inde, det er Big Bob, og den har jeg købt den flotteste trøje, synes jeg selv. Det med den her mega flotte sådan orange turtleneck trøje, som jeg bare synes er mega mega lækker her på, og så har det en vildt flot farve og sådan mega flot sådan skrigende orange, hvilket jeg bare vildt godt kan lide. Gul og orange, det er sådan to gode farver, jeg bare synes er mega nice. Den sidste butik, jeg har været inde i, det er selvfølgelig Hard Rock Café, eller den restaurant, som har en butik til. Jeg ved ikke, om I ved det her, men hver gang jeg kommer til en by, der har en Hard Rock, så skal jeg bare derind og have en trøje derfra. Det er bare sådan noget, jeg altid har gjort, og sådan noget, det er noget, min far altid har købt til mig, når han har været ude at rejse og sådan nogle ting, og så nu gør jeg det bare lidt selv også, for jeg synes, det er sådan en cute souvenir. Så jeg har egentlig bare købt deres helt sådan basic grå hoodie, hvor der står Hard Rock Café Stockholm på. Bare sådan et godt lille minde fra vores Stockholm-tur, og en grå hoodie kan man jo også altid bruge, hvilket var mega lækkert. Og synes jeg bare, at Hard Rocks logo her er mega, mega fedt. Det var egentlig alt det, som jeg havde købt i Stockholm. Udover det havde jeg også købt en lille bamse til Alba, som hun er meget glad for, at du fik der en lille allikers. Det var bare så dejligt at få en el. Men jeg håber egentlig bare rigtig meget, at jeg kunne lide at se med, og jeg synes, det var fedt at se, selvom jeg ikke købte sådan super, super meget, så var det ret lækkert, lækre ting, synes jeg selv. Men udover det, så håber jeg egentlig også, at jeg kunne lide at se med, og jeg kunne lide den her video her, og så ses vi egentlig bare igen i min næste video. Hej! That I can speak to. I found a dream.